sammen, og jeg er velkommen til den her video. I dag vil jeg lave et berlinhavl. Ja, det bliver rigtig lille havl, for jeg har købt særlig meget. Men så kan jeg til gengæld få mig en gave. Jo! Og jeg skal lige siges, at... Jeg får godt det ondt at sidde på skærmen. Jo, vi har lige optaget en berlinsk slik. Fantastisk. Ja. Godt, Karla. Karla. Nu begynder vi. Det første, jeg har købt, det er... Den her trøje. Åh, den er flot, Karla. Så den er gennemsigtig. Jeg havde ærmen og sådan ikke gennemsigtig. Shit, den er flot. Den købte jeg i Zara. I dameafdelingen. Jeg købte den i extra small. Og den ser sådan ud. Og jeg er... Og den kostede 10 euro, så vil sige 150 i danske. Hold op. Så det var ikke så galt. Det ligger sådan noget i designertrøje. Jeg er mega glad for. Hvis de sådan kan fornemme den, ikke? Ej, Marie! Nej, Marie! Hvad? Hvad kan gaven ligge lige op ved? Okay, den næste er købt samme dag. Det er de her bukser. Og sådan, der er ikke, det er bare sådan noget elastik, og så sådan noget, hvad er det, det hedder? Hvad fanden er det nu, det hedder? Silke? Nej, gruskin. Nej, det er gruskin. Det er det her velure. Det er det, tror jeg, det hedder. Fra weekday, og det er fra det der... Det er for det her mærke. Prøv at se. Det er for det der mærke. Jeg ved ikke hvad. Og så den her. Og de var sat ned til 10 euro. Og det købte jeg i størrelse 24-25. Så det er jeg også rigtig glad for. Sådan, det er rigtig gavet. Så købte jeg den her. Som det også er det der velure, hvis det er det, det hedder. Den købte jeg fra Primark i størrelse. USA står der 12. Hvad står der 12? Jeg ved det ikke helt. Den købte jeg. Den koster 8 euro. I Primark. Samme butik. Ej, der passer den her. Jeg synes, at den er mega. Jeg skulle bare have sagt, at jeg skulle købe nogen ud, så de koster 5 kroner sådan noget. Ja, okay, de koster kun 3 euro, så det er ikke særlig meget. Næste gang i USA, så køber du sådan her ting, hvor mange af det. Jamen, der var mega mange, der var så store. Ja, så købte jeg sådan en her, 3 euro. Glad for den. Og så den sidste ting, fordi jeg ikke købte sådan meget. Eller, jeg synes bare, der er mere, men jeg kan bare ikke huske, hvad det er. Men så købte jeg den her. Og så er der sådan nogle... Ja, fra H&M. Og den købte jeg i størrelse. Extra small. Og den kostede også 20 euro. Ej, prøv se. Den var 3 minutter. Mit du havl. Nå, okay. Men nu får Marie sin gave. Men gør nogle mega flotte ting. Okay, skal jeg lukke øjnene? Ja, luk de øjnene. Okay, men prøv lige. Jeg sørger for, at lukke øjnene helt sådan der. Prøv at se. Er I klar? Marie, åbne øjnene. Jeg kan ikke se noget, Karla. Hvad for en hånd? Den der. Tusind tak. Og jeg elsker buller. Altså, det er jo mit yndlings hunderace. Ej, den er nice, Karla. Vi venter jo bare på en buller mere. Jeg ved det godt, at du ikke kan lide mint, men det er det altså ikke mint, for jeg fik også sådan, det var sådan en helt sukkerstang, og så er det jordbærsmag i. Ej, hvor lækkert. Er det sådan rigtig julig? Tusind tak, Karla. Det er jeg mega, mega glad for. Hvad? Det er mega nice, den her. Jeg skal da have min iPad. Jeg har faktisk min iPad med. Ja, så skal den ligge ude i min taske. Ja, det er godt klar. Okay, men vi vil også lave... Sådan en babyblå. Prøv lige at overveje, det er sådan nogle buller, der sidder med sådan nogle... Ja. Tusind tak, Karla. Det er mega, mega godt. Men vi ses! Vi ses. Og tusind tak, fordi I så med i den her video. Og vi har lys. Hej, hej. Ha' det super nice. Godt.